Kære farmakonomer, hjerteligt tillykke med eksamen. Det her er en rigtig stor dag for jer, hvor 3 år er gået med at tilegne jer ny viden, samtidig med, I har skulle udfylde et fast job på apoteket, men det er nu endelig kronet med et eksamensbevis. Fremtiden, den ligger åben for jer. Nogle starter måske med ferie, andre har besluttet sig til, at de vil ud i verden og se sig omkring, og nogle af jer starter allerede på jeres første job i løbet af nogle få dage. I tilhører den årgang af farmakonomer, som kan vælge mellem arbejdspladser. I er rent faktisk savnet som de uddannede farmakonomer, I nu er. I er på mange måder i en ønskeposition, hvor I kan stille krav til arbejdets indhold, og I kan være med til at gøre en forskel. De kompetencer, I nu har tilegnet jer, skal være med til en fortsat udvikling af vores fag, hvor patientsikkerheden den er i fokus. Gennem jeres information og rådgivning. Vi skal som farmakonomer tage ansvar, eller i hvert fald medansvar, for den faglige udvikling i vores fag, gennem involvering og en stor portion entusiasme. Så netop er de 3 værdier, som Farmakonomforeningen arbejder med og efter. På apoteksområdet har vi en arbejdsgiverforening, som målrettet går efter, at apotekerne udvikler sig som en væsentlig del af det danske sundhedsvæsen. Der er således en meget stor og kraftig vilje til det, trods de mange forhindringer, som også er på vejen. De 3 år, netop de 3 år, hvor I har været elever, har faget haft sine kriser. Et valg kan så være, i hvert fald et valg, at jeg vil anbefale jer, at bruge disse kriser til at udgøre summen af en masse gode erfaringer, som man kan lære af, som man kan stå igennem, og som man også kan komme videre på. En af kriserne har været rekrutteringsproblemer. En anden har været EDB-udfordringer. En tredje har været en påvirkning af arbejdsmiljøet. Og nu har vi som fået en 4. Blandt andet har farmakonomer på sygehusapoteker lige nu afsluttet en strejke på 8,5 uge i regi af Sundhedskartellet, hvor vi har været i konflikt sammen med de øvrige 10 organisationer. Det er en konflikt, der ikke kun har handlet om løn. For mig har den handlet om noget meget mere overordnet. Den har nemlig handlet om at sætte fokus på, at vi også i fremtiden fortsat skal have et velfungerende, offentligt ejet sygehusvæsen. Og så har den sat fokus på noget, jeg også synes er rigtig vigtigt, nemlig et opgør med ligelønnen. Det er en kamp, der er startet, og som vil tage mange år, men fokus er sat med konflikten, og det har været det væsentligste for mig. Men som om det ikke kunne være nok, så har vi sådan set også fået en lille 4. krise på apoteksområdet. Vi er nu i gang med at uafstemme en gang til om et overenskomstresultat. Denne gang noget så interessant, som vi ikke har prøvet før, nemlig en mælingsskitse. Det er 2 kriser på én gang. Og jeg vil sige, at den 62-årige gamle Farmakonomforening står i dette krise første gang nogensinde. Da jeg var ung, der skulle man i hvert fald læse 1 bog. Og det var Klaus Rifbjergs Den kroniske uskyld. Den har jeg tænkt meget på, ikke fordi den har så meget med de her kriser at gøre, men fordi at jeg må jo erkende og konstatere, at i foråret 2008, der forsvandt Farmakonomforeningens uskyld. Men den krise, den er jo, ligesom alle andre kriser, en krise, der skal overvindes. Og bagefter, så skal vi se fremad. Vi skal se fremad med en ballast af erfaringer. Og det er jo en rigtig god ting.
Og vejen frem er fortsat den faglige udvikling. Det vi kan lære er, at hver enkelt må tage sit personlige ansvar for faget og for samarbejde. Og tage ansvar for også at sige fra på den gode måde. Farmakonomer påtager sig en væsentligt medansvar for patienterne for en kompetent rådgivning om medicin og forebyggelse samt vejledning i, hvordan medicinen den skal tages. Det udspringer af den holdning, som vi har i Farmakonomforeningen til vores fag, nemlig at Danmark skal være de absolut bedste, når det gælder omgang med medicin. Patienten kan bruge medicinen bedre ved at få rådgivning af farmakonomer. Alt for mange mennesker indlægges årligt på grund af forkert medicinering, ligesom overforbrug og utilsigtede bivirkninger er store problemer. Det kan blandt andet minimeres ved at bruge farmakonomer som det centrale bindeled mellem det ordinerede lægemiddel og borgeren. Derfor har farmakonomerne en central formidlerrolle i forhold til patienterne. Gennem relevant rådgivning om medicin og forebyggelse medvirker farmakonomerne til, at patienter omgås deres medicin optimalt, uanset om rådgivningen foregår på apotek, på hospital, på plejehjem eller i eget hjem. Vi er og kan være bindeledet mellem de mange steder, hvor der håndteres medicin. Vi spiller en central rolle der, hvor medicinen håndteres, og vi kan sikre sammenhæng i hele behandlingskæden, for eksempel for patienter, der flyttes fra et led til et andet led og hvor patienten anvender mange lægemidler samtidig. Kompetenceudvikling og samarbejde, det er vores vej fremad. I Farmakonomforeningen, der siger vi det så enkelt, så alle kan forstå det. Vi skal sørge for, at rette pille kommer i rette mund. Det har dog været i den her krisetid lavet lidt om, at vi ønsker også rette løn i rette lomme. Jeg vil godt invitere jer til samarbejde. Et samarbejde, hvor fokus skal være fortsat et godt apotekervæsen for patienterne, kundernes og borgernes skyld. Men også et samarbejde med fokus på det gode arbejdsliv på apotek, hvor både du og dine kolleger og dine apoteker er i fokus. Vi har alle et fælles mål, og vi har alle et fælles ansvar. Vi vil gerne have glade medlemmer, står der i en af Farmakonomforeningens centrale politikker. Det forsøger vi at arbejde meget med i disse dage. Men jeg vil godt sige til jer, at jeg kender jo rigtig mange af jer fra vores elevmøder. Og I har faktisk imponeret mig rigtig meget af 3 grunde. For det første, jeres involvering og engagerede deltagelse i de faglige debatter, vi har haft på disse møder. For det andet, for jeres gode humør og jeres sociale engagement. Og for det tredje, lysten til den gode dialog og til debatten. Det har vi brug for i Farmakonomforeningen. Det har vi brug for i apoteksfaget. Fortsæt med det, så kommer netop I til at gøre en forskel. Og være med til at skabe en ny tid for jer og for vores fag. Jeg vil godt sådan lige sige, at vi har jo et symbol også på vores fællesskab, og er vi stolte ved at være farmakonomer. Vi har nemlig et emblem. Det er der nogen, der gerne vil gå med. Der er rigtig mange, der har bestilt det, og det kan I så efterfølgende få ude på den anden side af opholdsstuen. Men jeg vil slutte af med og ønske jer alle en rigtig god fremtid. Og jeg håber, at fremtiden vil bringe jer meget og stor anerkendelse, for det fortjener vi farmakonomer. Både fra vores kollegaer og fra vores chefer. Hjertelig tillykke og rigtig god sommer.